Søndag den 21. august er der igen Varde Ådag med en strøm af naturoplevelser. Også være ekstra aktiv og samtidig træne korestabiliteten, kan du f.eks. deltage i sommersubracet fra Karlsgårdværket til Varde by. Subsurfing er en af de hurtigst voksende vandsportsaktiviteter i Danmark. Nogle af forklaringer herpå er, at det er en meget social sportsgren, hvor man er ude i den smukke og ofte helt uberørte natur. Her kan man få sved på panden, eller lade sig glide med strømmen, imens man hører fuglene synge og de små vandsfugle mod surfbordet. Hvis man bliver træt, så er det nemt at holde et hvil. For eksempel her ved Høje, hvor de til Varde Ådag har fokus på smagsoplevelser. Rundt i byen finder du lokale fødevarer og streetfood. I januar har de fokus på dyr, og du kan opleve et ægte rovfugleshow med Falkemanden fra Silkeborg. I Håbuk er der fokus på fysiske aktiviteter, og alle oplevelser ligger inden for cykelafstand. Du kan f.eks. ride pony eller tage på vestkystvandring. Men jeg har jo mit sockboard med mig, og vil derfor skynde mig at race videre til den smukke gamle købstad Varde, der ligger som en markering for afslutningen af Nationalpark Vadehavets nordligste grænse. Jeg håber, at vi ses til Varde Ådag søndag den 21. august fra 10 til 16. Tjek vardeådag.dk.